og velkommen til. I dag vil jeg snakke lidt om hvordan man som leder kan få mere overskud i hverdagen. Helt konkret nogle gode råd til, hvordan man som leder kan få mere overskud i hverdagen. Fordi at når man er leder, så kræver det et vist ansvar. Og det kræver, at man har overskud, ikke bare til sig selv, men også til andre mennesker. Som leder så skal man gerne have overskud, og man skal gerne fremstå som det gode eksempel, være et forbillede for andre, gå forrest og oftest være mentalt stærk. Og det kræver, at man på en eller anden måde formår at være den bedste udgave af sig selv. Og hvordan kan man så det i en travl hverdag, hvor man måske har familie, mand, børn, hund, forskellige aktiviteter, man skal nå osv. Hvordan kan man så være den bedste udgave af sig selv? Og det er noget af det, jeg vil forsøge at give dig nogle gode råd til her i den her video. Så hvis vi sådan skal starte med råd nummer 1, så det her med, at det er sindssygt vigtigt, hvordan man starter sin dag. Så start dagen med noget, der gør dig glad, og noget, der giver dig energi. Hvad enten det så er, fordi det kan jo være meget forskelligt fra person til person. Hvad det er, der gør en glad, og hvad det er, der giver en energi. Men nogle eksempler kan være, løbe en tur, inden man for alvor skal i gang med dagen. Tage en tur i fitnesscentret. Dyrke noget morgenyoga. Det kan også være, at det gør en glad eller giver en energi, at man lige får lov til at koble fra ved at gå en tur med hunden og bare være sig selv, før resten af familien vågner. Det kan også være en meditation, at man starter dagen ud med lige at bruge noget tid på kort og meditere, hvis man er til sådan noget. Det kan også være noget så banalt som at have en fælles morgenmad med sin familie, at man lige samles omkring morgenmaden, så alle får en god start på dagen. Det kan også være, at det gør en rigtig glad og giver en super meget energi ved, at man starter dagen med en smoothie eller en kop rigtig god kaffe for at booste humøret. Det er også en af de ting, som kan være et eksempel. Og det kan også være, at det er en kombination af flere af dem, jeg lige har nævnt. Men pointen her, det er, at det er rigtig vigtigt for at få mere overskud i hverdagen, at vi starter vores dag med noget, der gør os glad, og noget, der giver os energi. Så det er ligesom råd nummer 1. Og det næste råd, det er det her med at zoome ind på det rigtige mindset. Du er måske på vej til arbejde nu, og indtil videre er dagen forhåbentlig startet på den bedst mulige måde. Men det her med at zoome ind på det rigtige mindset og lade bekymringerne blive hjemme. Prøv at tænke positivt. Tag ja-hatten på. Det er enormt vigtigt. Også når vi skal ind på kontoret måske, og vi skal ind og møde verden, møde resten af kontoret. Og så lyder det måske banalt, men det her med at behandle andre, som du gerne selv vil behandles. Også selvom du får botthornet af en bilist på vej til arbejde. Så det her med at zoome ind på det rigtige mindset, det er rigtig vigtigt. Så det er mit råd nummer 2. Og råd nummer 3, det er det her med at prøve at være lidt på forkant, før din dag sådan rigtig starter med møder inde på kontoret. Så få tjekket dine mails, få lige et overblik over din indbakke og hvad dagen bringer. Brug lige
afhængig af hvor meget tid du har, en halv time, 20 minutter, et kvarter, så brug lige den tid på at zoome ind på, hvad er det dagen bringer, hvad er det for nogle møder, jeg har. Er der nogle mails, der lige er kommet ind, lige tjek dem, hvad er der vigtigt, er der noget, jeg er nødt til at svare på lige nu, eller er det noget, der lige kræver lidt mere, lidt mere bearbejdelse, så jeg er nødt til at besvare det senere. Men det her med lige at være på forkant med dagen, det giver dig altså en bedre forudsætning for at møde både dig selv, dine kolleger og dine medarbejdere på en mere effektiv måde. Så det er mit råd nummer 3. Og råd nummer 4 og 5, de hænger måske en lille smule sammen, og så alligevel ikke, men det her med at sørge for at drikke rigeligt med vand i løbet af dagen, det er sindssygt vigtigt, så du ikke bliver dehydreret. Så husk nu at få drukket det vand. Det giver altså noget i løbet af sådan en dag. Og så sørg for eksempel, hvis du har en dag også med, hvor du måske skal sidde en del ned foran din computer, og du ikke, er så meget på farten, så sørg for at skifte mellem at sidde ned og stå op ved din computer. Det er rigtig vigtigt, og det giver altså kroppen en bedre forudsætning for at blive styrket og ikke få, og ikke få skader. Og også hvis du sidder derhjemme, og du har et hæve-sænkebord, så sørg det her med for at få skiftet din position. Det hjælper altså. Så det her, det var altså 5 gode råd til, hvordan man som leder kan få mere overskud i hverdagen. 1. Start dagen med noget, der gør dig glad og giver dig energi. 2. Zoom ind på det rigtige mindset. 3. Sørg for at være på forkant, før din dag starter. Lige få tjekket dine mails, og måske lige få tjekket, hvad bringer dagen. 4. Sørg for at få rigeligt at drikke med vand i løbet af dagen. Og 5. Sørg for at skifte mellem at sidde og stå. I hvert fald at ændre din position løbende gennem dagen. Så det var egentlig det, og det lyder måske meget banalt, men det virker altså, og det har virket for mig igennem mange år, og man kan også sagtens bruge de her råd, selvom man ikke er leder. Det kan man, selvfølgelig kan man det. Så jeg håber i hvert fald, at det kan hjælpe dig, eller om ikke andet nogen af dem kan, og så være med til at give noget inspiration. Men tak fordi du så med, og vi ses i den næste video. Hej.